Jamen for mig så er The Moral Way den, kan man sige, den følelse og den, de tanker, der opstår, når man får en idé, når noget, som man brændende ønsker sig, det skal gå i opfyldelse. Det kan være en kunstgræsbane, det kan være bybusser, det kan være hvad som helst. Men det er den følelse, man har inde i sig, når man går i gang, når man ser, at tingene de lykkes, når man føler, at der er opbakning til det, man går i gang med. Jamen, det har du ret i. Jeg synes også, det er jo også det her med, at man er konstruktiv, og man ikke stiller sig op med et vredt ansigt, der skriver sure læserbrev, man ligesom finder måder, tingene kan lykkes på. Og man finder opbakning og finder et fælles mål, som alle kan bakke op om, og så kan man sige, så arbejder man efter det. Og så bliver man ved, også når det er svært. Jeg tror på, at det kan lykkes. Ja, lige nøjagtigt. Det er jo et spørgsmål om at være vedholdende. Og være, og som sagt også konstruktiv. Være redelig i det, man foretager sig. Være saglig. Sørg for at undersøge tingene. Sørg for at have de gode argumenter på plads. Sørg for at hele tiden at påvirke og fortælle de gode historier, fortælle alle argumenterne. Så er der nogen, der siger, at det er, fordi vi kommer noget drikkevandet herude, at vi har den der tilgang. Men jeg tror jo egentlig, altså, det har mange andre lokalsamfund sikkert også. Man mærker det bare meget i Morud. Der er højt til loftet, og hvis man får en god idé, så er der mange, der siger, jamen lad os prøve det. Og så samler vi altså ikke på dårlige historier, vi samler på gode historier.